Støjreduktion af Megane EV. Før vi fik vores Renault Megane Electric, var vores primære køretøj en Renault Talisman. Det er en god bil med hensyn til støj, så da min kone sagde, at der er mere støj i den nye Megane, så må der gøres noget. Når man vil gøre noget ved støjen, skal man først finde noget støjdæmpningsmateriale, og her faldt mit valg på støjdæmpningsmateriale fra STP. Det er 3 lag, hvor det første er et tungt lag tæt ved metalpladen, så et isolerende lag, der reducerer støjen, og sidst et lag, der begrænser støjen i hulrum, f.eks. hulrum i døren, så de ikke virker som rummet i en guitar. Personligt købte jeg støjdæmpningsmaterialet hos Carsound. Det er et firma, som har specialiseret sig i bilstøjdæmpning, og de tilbyder faktisk også at montere det for dig. Jeg har dog gjort det selv. Mit problem var, at jeg hørte hjulstøj alt for meget, og det især når jeg kørte på dårlig asfalt. Og efter at have kørt i nogle uger i bilen, så tænkte jeg, at det må der gøres noget ved. Når jeg lyttede, så kom den meste af støjen fra bagenden af bilen, men jeg skulle blive klogere, for da jeg havde fjernet dette, så var der blot et andet sted, det larmede, dørene, motorrummet, sidespejle, og så tilbage til bagenden. For at starte med den nemmeste støjdæmpning, bagenden, så fjerner man gulvmåtten. Herefter løsner man de 2 skruer, der holder plastiklæsserampen. Herefter er det så blot at løfte plastiklæsserampen, og første del er færdig. Herefter skal stofbeklædningen af. Bemærk, der er 2 skruer bagerst, hvor plastikken starter. Disse skal demonteres, samt en klips i bunden. Herefter så blot roligt at fjerne sidebeklædningen lige så stille. Når du får beklædningen af, kan du se, at der er meget lidt støjdæmpningsmateriale. Så det er bare at få isoleret hjulkassen med de 3 lag. Husk at rummet bag ved isoleringen ikke kommer til at virke som en guitarkasse. Bag ved plastiklæsserampen vi startede med at fjerne, er der udluftning af den luft, der kommer via ventilationsanlægget. Jeg konstaterede ved andet besøg af bagenden, at det var fornuftigt at putte isoleringsmateriale ind i denne kanal. Husk dog, at det luft, der kommer ind i bilen, også skal ud den vej. Hvis man tog alt beklædning, stole og tæpper ud af bilen, så kunne man naturligvis lave den bedste støjdæmpning. Men det har jeg ikke haft energi til. Så jeg fandt for eksempel et dæksel bagved, der hvor bagsædet er gjort fast. Og det er et hulrum, som har stor effekt, hvis man fylder den ud med noget støjdæmpningsmateriale. Det vil sige, at støjen fra hjulkasserne kommer op igennem dette her rum. Da jeg havde lavet bagenden af bilen, så kunne jeg høre en klar forskel med støj. Men efter et par uger, så måtte jeg gøre noget ved bilens døre. Jeg betalte med mekaniker for at demontere dørsiderne, da det er meget lettere at montere, end det er at demontere. Jeg har siden fundet en video på nettet, hvor en person viser, hvordan de kan demonteres. Da jeg fik åbnet indersiden af døren, bemærkede jeg, at der ikke var meget støjdæmpningsmateriale, eller i hvert fald meget lidt. Så det var igen at give det tunge materiale på dørsiden, og så fjerne rungstøjen i hulrummet. Og på bagsiden af pladsbeklædningen må det give noget støjdæmpende materiale. Når man nu banker på dørsiden, kan man høre en klar forskel. Dørene synger ikke mere, og den lukker mere eksplosivt. Nu har jeg lyddæmpet bagenden og dørene,
og så kom lyden forfra. Så jeg demonterede inderskærmen via de clips, der er, og lagde lidt ekstra støjdæmpningsmateriale bag på inderskærmen. Bemærk dog, at der ikke er meget plads her, og for meget materiale giver, at forhjulene kan gå imod, når man drejer. I den forbindelse fandt jeg også, at der var direkte forbindelse fra inderskærmen op i motorrummet, og det gav god effekt at lukke det hul med lidt skumgummi. Jeg demonterede også støjpladen over motoren, og fik monteret noget vibrationsdæmpende til motorhjelmen. Med stærkt reduceret hjulstøj, så var vindstøjen fra sidespejlene også blevet en faktor. Ja, det lød næsten som om sidelisterne var utætte. Et tip fra sælgeren hos Garzhavn gjorde, at jeg puttede lidt støjdæmpningsmateriale bag ved den lille trekant bag ved sidespejlen, og det reducerede min vindstøj en del. Siden har jeg også fået nye sidedæksler til sidespejlene, da Renault erkendte, at 2022-modellen havde for meget støj der. Tak for det, Renault, for det hjalp også en del. Alle disse ting startede jo med dækstøj fra de originale Goodyear-dæk, og da jeg i forbindelse med købet også havde et sæt Conti vinterdæk med, så kunne jeg ikke lade være med at prøve dem i sommervarmen, og her var støjen væsentligt bedre, selv ved samme 20-tommer størrelse. Så jeg henvendte mig til Conti og sagde hvorfor, og den søde supportmedarbejder sagde noget, jeg ikke havde tænkt over, og det var, at de dB, der blev oplyst om dækket, var støjen til omgivelserne, men ikke hvordan jeg hørte det inde i bilen. Så jeg burde tænke på, om der var noget støjdæmpende materiale i dækket. Næsten alle firmaer har sådan et dæk med støjdæmpende skumgummi, men blot ikke i Renault Megane 20-tommer dimension. Så valget faldt i 2022 på punkterfri dæk fra Conti, hvor det punkterfri materiale gav en støjdæmpende funktion. Efter mere end 80.000 km i bilen og en uheldig punktering, så skulle der nye dæk til igen. Og nu havde Hankook lavet deres egen Evo dæk med støjdæmpende materiale i bilens dimension. Det er dæk, hvor der er noget støjdæmpende skumgummi indeni. Og det er både i vinter- og sommerdæk. Og jeg kan kun sige, at det er det mest støjsvage dæk, jeg har prøvet at køre på. Dækket skulle også give bedre rækkevidde, hvilket jeg desværre ikke har haft mulighed for at konstatere. For at finde ud af, hvor støjen kom fra, og om jeg har forbedret noget, så har jeg brugt Soundmeter fra min iPhone, samt programmet Decibel X. Jeg foretrækker programmet Soundmeter. Nu er det omkring 2 år siden, jeg købte bilen, og den har kørt 82.000 km. Og jeg må sige, at jeg har en ganske støjdæmpet bil, og nu er det min talisman, der støjer. Jeg er gået fra at måle omkring 70-80 dB med Soundmeter, alt efter asfaltunderlag, til nu 56-64 dB ved 80 km/t. Så jeg har fået min smukke Renault Megane til også at være lydløs. Med tilblivelsen af denne video håber jeg, at jeg har givet lidt inspiration til, hvorledes I kan forbedre jeres egen bil. For selvom bilen er blandt de mest støjsvage elbiler, så kan den nemt støjdæmpes meget mere. Jeg er personligt tilfreds med støjdæmpningen nu, og derfor kommer der ikke en version 3 af denne video.